Ja, det var ellers noget af en præsentation, men hvis vi nu skal gå noget mere ned i substansen, hvad er der så egentlig af nye ting, I præsenterer her i den kommende sæson? I den kommende sæson, der præsenterer vi en masse nye ting, for eksempel bolsjekoning, vi præsenterer discjockeykursus, vi præsenterer café til internet, hvor du kan komme ned til ungdomsskolen og surfe rundt på nettet. Vi laver en hesteweekend, hvor man kan komme op på en ungdomsskole i Nordsjælland og prøve, hvordan det er at være sammen med en hest en hel weekend. Vi laver en debatcafé sammen med Tevisor i øvrigt, hvor vi søger nogle unge mennesker, der har lyst og energi til at være med til at diskutere nogle emner, som vi på forhånd har udvalgt. Vi laver modelweekend. Og der er mange andre ting, som man kan se i det program, som netop i de her dage er på vej ud til de unge mellem 13 og 18 år i Ishøj Kommune. Og alle de her mange idéer, de skal jo nu sælges ude. Hvordan får I solgt budskabet ud til de unge? Ja, netop i denne uge og i slutningen af sidste uge kører vi rundt til samtlige skoler og fortæller alle mellem 7., 8. og 9. klassetrin om, hvad det her handler om. Og vi er blevet meget vel modtaget ud på de forskellige folkeskoler og snakker så direkte med eleverne og fortæller dem om, hvilke tilbud de har. Ungdomsskolen er jo et supplement til folkeskolen, og der er mange ting, man kan komme og gøre sig bedre til i ungdomsskolen, end det, man måske får i folkeskolen. Og hvis man nu ikke har fået den brochure, du står med, som i øvrigt også fortæller, at I er blevet 25 år, hvis man gerne vil have sådan en, hvor skal man så få den henne? Så er man meget velkommen til at komme ned på ungdomsskolens kontor eller ringe på 43 54 33 99. Det er ikke kun ungdomsskolen, der fejrer 25 års jubilæum i år. I weekenden